Jamen, vi begyndte på det her for indendørsflyvning for 5 år siden, bare for sjov. Og det er ikke mig, der vil afsted. Det er mine 2 børn, og det er egentlig hyggeligt nok, at de vil afsted. Men her de sidste 14 dage, inden vi skulle afsted, der har vi siddet og bygget. Så vi har bygget 3 modeller til hver, 3 forskellige. Det har vi nyt. Vi kan så ikke helt være med, så nu kommer der en flyver her. Den kom lige forbi. Vi kan så ikke helt klare os i toppen, men det er heller ikke det, vi er her for. Vi er her, fordi det er hyggeligt og have det sjovt. Så. Og det er altid spændende. Nu er det jo spændende at se, hvad der lykkes at flyve den her gang. 2 minutter og 7 sekunder. På et halvt optræk. Det er egentlig ikke så dårligt, så nu må vi jo se, om vi kan gøre det bedre næste gang. Det er, vi kan være sammen om det, og vi kan hygge os og have en hel dag. Det synes jeg, det er rigtig godt. Og så er det jo altid sundt at give dem nogle gode interesser. Jamen, jeg ved jo ikke, om der er så meget at fortælle. Den er jo bygget i let og tynd balsa og beklædt med en tynd mejler. Jeg kan ikke engang huske, hvor tyk den er. Jeg ved, at den, der sidder på halen, det er en 9 my. Det vil sige, at den er 9000 millimeter tyk. Og den er både for tyk og for tung. Men det var det, jeg havde, da vi skulle bygge det her. Den, der sidder på vingen, er en helt anden kaliber. Jeg ved ikke, hvor tyk den er, men den er i hvert fald ekstremt let. Modellen er limet sammen med UHO-hard, som er fortyndet med acetone. Det sparer vægt på limen, og det gør også, at det limer forholdsvis hurtigt. Sådan en limning er tør på 5 minutter. Så det er ikke, fordi det tager lang tid at bygge sådan en flyver. Og det bedste er, at man kan sidde og bygge den inden for en fjernsyn, mens konen strikker. Også uden hun bliver sur. Fordi det sviner ikke. Det meste er skåret ud med barberblader. Man skal ikke pusse særlig meget. Propellen er også hjemmelavet. Utroligt simpelt. Det er bare et stykke 2x2 mm balsa. Hvor bladene det bliver limet på hver sin side. Så har de den indstillingsvinkel, de har. Og sådan er det. Det mest besværligt at lave på sådan en model, det er næsten at lave de her små papirsrør, der sidder der. Men et lille stykke kulfiber og lidt voks og noget af det fortyndede lim, så var datteren hurtigt udlært i, hvordan det gjorde.